Så får vi lige lidt mere med på egen film. Husk at like alle mine film ude på YouTube. Og jeg vil blive meget glad, hvis I liker alle mine film ude på YouTube. Og det er bare så I ved det, så nu ved I det. Jeg vil være tålmodig, men nu der til at træffe din beslutning. Det kan vi bruge. Sådan der. Hvem laver sådan en lyd? Hvad er det for en underlig maskine? Ha! En smule lin her, tror jeg. Så får vi lige lidt mere med parenfilmen. Hvem så er? Kommer I til at fortryde det? Jeg er ingen, og jeg er her ikke. Fang mig, hvis du kan. Jeg skal nok fange dig. Jeg gør det her med dig. Fang mig, hvis du kan. Så gør vi det sådan der.